Den her film, den handler om dobbelt ottetalsknob. Man tager fat i sit tog, sørger for at have en god lang tamp, sådan der. Så tager man den dobbelte ende, snurrer rundt om og kører ind igennem. Så har man sit ottetal. Og nu har man sit dobbelte ottetal. Jeg binder det op og laver den en gang til. Så fat i toget, sørg for at have en god lang tamp, og med den dobbelte ende laver jeg mit ottetalsknob. Sådan der. Og så kan man selvfølgelig lige rette det til, så det ser ordentligt ud. Jo pænere det er, jo bedre virker det. Så har vi en løkke her, med et stik her, som altid er til at løsne, selvom der bliver trukket rimelig hårdt i det. Hvis man skal binde sig ind i sin sele, så kan vi ikke bruge den her måde at gøre det på. Fordi man kan jo ikke komme ind i den her. Så jeg viser den anden måde også. Der er i hvert fald 2 måder at gøre det på. Jeg starter med at lave et ottetalsknob på toget her. Jeg vil ikke gøre det så tydeligt. Jeg kan jo se det på den anden film, der var med ottetalsknobet. Så lægger jeg det her på bordet. Det gør jeg for en synligheds skyld. Det vil man jo normalt ikke kunne, hvis man skal stå og binde det i sin sele. Men når man har lært den her teknik her, så kan man jo overføre den til selen. For at gøre det synligt, så tager jeg et andet reb, og det syr jeg simpelthen ind i det knob, der ligger her på bordet. Og måden jeg gør det på, det er, at jeg finder det sted, hvor min tamp kommer ind, og så følger jeg simpelthen tampen rundt i hele dens gang, til jeg kommer ud her på den anden ende. Og så strammer jeg det op derefter. På den måde så laver jeg mit dobbelt ottetals stik igen. Den starter med at løbe ind under her, så gør jeg også det. Og hvad gør den så? Den løber over der, og den løber rundt. Så løber jeg også rundt. Så kravler den under her, der. Det gør jeg også. Så kravler den over der. Det gør jeg også. Og den kravler under der. Mærkværdigvis, så gør jeg også det. Og sådan bliver jeg ved. Jeg følger simpelthen arbejdsgangen rundt. Den går under her igen. Og den kravler hen over der, så det gør jeg også. Og nu ligger det hele i en dobbelt linjeføring. Nu strammer jeg det op. Sådan der. Så har vi det samme stik, som vi lavede før. Men det her stik, det er syd. Så på den måde, så kunne man lave et dobbeltstik. Så man fik lavet den her sammenbinding. Jeg prøver lige at binde det op igen. Nu har jeg bundet stikket op, og vi har det her stik liggende her. Nu kunne jeg jo godt tænke mig ligesom at prøve at lave den der løkke, ligesom vi havde før, så man kan se hvordan. Her sørger jeg for, at der er en løkke, for det er den løkke, vi egentlig skal bruge. Så den holder jeg her. Og så følger jeg banen igen. Det var et stik.
Så følger jeg den igen nede under her. Og jeg følger den ned under her. Og jeg følger den over der. Og jeg kravler under her. Og så har jeg den igen. Og jeg har min løkke. Og i og med at jeg selv lige har lavet den på den her måde, så kunne jeg jo have lavet den omkring et eller andet. Og så havde den været bundet fast.